ikke mere hår. En hånd til. Jamen far, jeg vil bare skal have den banan! Hvad er det? Er det engler? Lys lige hurtigt. Jeg vil gerne sige mange tak, fordi I gad så med. Husk at like og abonnere til de her to skønne piger, som der har lavet den her kanal. Jeg er Rosas storebror, og jeg har redigeret den her video til hende og Jasmine. Men jeg håber simpelthen, at I nød den. Jeg kommer lige en tekst deroppe, hvor der står mit navn. Og så vil håber jeg også, der er en enkelt beskrivelsen til min kanal. Og så håber jeg også, at vi ses næste gang. Eller det gør vi forhåbentlig, fordi jeg kommer sikkert til at være med i endnu en video. Men ellers, så ses vi indtil. Bye bye.